Vi står et rigtig godt sted her i Danmark, når det handler om klimavisioner og klimaambitioner. Vi er stolte af at være med til at sætte 70% målsætning for reduktionerne i 2030. Visionen om et neutralt samfund i 2050. Det bliver ikke nemt, men det bliver muligt. Og grunden til, at det bliver muligt, det er, at alle vil det her. Forbrugere og borgere vil det. Virksomhederne vil det. Og vi politikere vil det. Jeg glæder mig rigtig meget til at deltage i kickoff-mødet den 7. januar.